Det er bare en seriøse klasse, det er. Det er bare dig, at vi har været. Hvad? Vil du også? Fuck. Det er det der billige vid... Fuck, kom væk med dig, mand. Fuck, jeg ved sgu ikke. Det der, det er fucking fedt! Hvor vejler den i pækken i løbet, mand? Hey, hvor må ikke mappe den tykke! Gå væk! Andreas! Jeg skal bruge hjælp! Jeg kan lade. Får min skjold nu, mand. Oh shit. Ah shit. Okay, jeg har ikke noget på mig. Oh shit. Ja. Yeah. Jamen det er godt, hvis I gerne vil have en seriøs uddannelse. Yes.